Jeg hedder Ole Nurup. Jeg er 61 år. Jeg har været ansat herude på Bruunshorp Gamle Papfabrik i 2 år som produktionsmedarbejder. Stedet her er et arbejdende museum, en papfabrik, hvor man kan se, hvordan gamle papirer og papkasser og lignende bliver forvandlet til pap. Maskinerne er flere af dem over 100 år gamle. Det er så ikke dem, vi arbejder på. Dem, vi arbejder på, det er de nyeste, og de er fra 1950'erne op til midten af 1950'erne. Folk de kommer og afleverer deres gamle aviser og papkasser. Og så skal vi smide pap og papir op i vores koldergang, som er 2 store kværnsten, der kværner det til fiber. I dag er vi 2 ansatte her. Den ene er daglig leder, og det er så min chef. Han hedder Erik. Og så er der mig som produktionsmedarbejder. Samarbejdet det fungerer perfekt. Vi er 2 mænd, vi finder ud af i hverdagen, hvordan vi skal fordele arbejde. Sådan, så det ikke bliver ensidigt, men vi flytter lidt rundt, skifter lidt med den ene laver det ene og den anden det andet. Fiberne bliver så transporteret over i en fødekasse ned til en rystesil. Vi producerer ca. 30 ton om året. Det sigter vi i hvert fald mod. Vi sælger det til Grundfos, som vores største aftager. Hvis vi skal kigge på det rent prismæssige, så har vi nok vores priser lidt lave i forhold til de direkte omkostninger. Men vi er jo et arbejdende museum. Papfiber bliver så lagt op via en nettrumme. På duen bliver det transporteret over til en stor tromle, og når der er tilpas mange lag på, så ringer der en klok, og så skal vi så skære pap af. Derfra bliver det lagt om bag ved os på en stor palle. Det bedste ved mit arbejde, det er den fleksibilitet og den omstilling, som hele tiden er i hverdagen. Så der er ikke 2 dage, der er ens. Det dårligste ved arbejde, det er det fysisk. Men det skulle jo så være sundt, så det skader nok ikke noget. Når pallen er fyldt op, bliver den kørt over i pressen, og vi presser af. Pressen kører det op til vores tørrekanal, hvor det kører igennem og bliver tørret ned til 8% vand. Mine venner og min familie de har selvfølgelig været meget interesseret i mit arbejde, fordi det er sådan så meget anderledes, at de synes, det lyder spændende. Og når de har været ude og set det, så synes de, det er meget spændende. Når det så er tørret igennem derop, bliver det kørt ned, hvor det først bliver glittet, så vi får en forrettet bladene det sidste ud, så bliver det med glat overflade. Derefter bliver det klippet i de mål, som kunderne har bestilt. Min fremtid på fabrikken ligger nok i, at jeg har en 3-4-5 år tilbage, hvor jeg synes, at jeg kan være fysisk aktiv nok til at holde til arbejde. Så inden for den periode skal vi jo så have fundet en afløser og have lært vedkommende op. Så vil jeg nok overgå til det frivillige hold, som hjælper til med at vedligeholde.